Jamen goddag. Torsten Grunewald, redaktør af Stiljournalen. Tre måder at binde halstørklæde på, det vil jeg gerne vise. Den første, som jeg selv bruger meget, det er den her. Meget, meget enkel. Halstørklædet hænger ned foran. Man fører en snip igennem, trækker den ned, tilpasser lidt op ved halsen, og man knapper frakken. Den smarte, hvis man vil have noget street credibility, sådan blandt nogen i hvert fald, det er lykken. Således tager man fat og borger igennem lykken, træk lidt ned. Men reelt set, så er der faktisk kun én måde. En elegant måde at binde halstørklædet på. Og vi skal til Frankrig, vi skal til Toulouse-Lautrec, starten af 1900-tallet. Han lavede en meget, meget berømt plakat, der hedder Ambassadørerne, der viser, hvordan den elegante halstørklædeknude fungerer. Og vi begynder her igen, op over. Og således. Voilà.